กุ้งชุบแป้งทอด Så tager jeg mere tøj på, så fryser den og kommer ud. ผัดหมู แล้วก็กระดูกหมูโอ้ยไก่ทอดค่ะนี่ไก่ทอด Nå. กินข้าวบ้านพี่โอ๊ตค่ะสั่งอาหารจีนมาวันนี้เอาแก้วออกมานี่ค่ะเป็ดกุ้งชุบแป้งทอดผัดหมูผัดเนื้อไก่นี่ค่ะเรากิน วัตตะพริกน้ำปลา โอ้ว้าวพริกน้ำปลาแม่ก็ได้ สเต็กซุส เอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะแม่ไป Nå, ja. Hvad skal du bare hælde? Har du en... bare helt det er nok nemmest. Smag. กระดูกหมู ไม่ใช่กระดูกหมูเป็นอาหารอีซี่มาก พริกเผ็ดเลยนี่เป็นอะไรหมูผัดหน่อไม้ใส่เผ็ด Nå, vi rejser jo ikke så meget. Jeg tror, at vi skal til Sverige her til sommer. Og så ved jeg ikke, hvornår vi så kan... Næste gang så er vi i Spanien. Noget der besøger Camilla. Jeg tror enten med til efteråret eller det næste forår. Men det ved jeg ikke. Jeg skal selvfølgelig lige være en tid på det. Men det kan godt være en god idé at rejse uden for sommersæsonen. Det lyder til, at det er billigere. Ja. Alright. Gung tupang. Alright. Gung er det. Dumme. Det var godt valgt, det her. Ja. Man kan bare smage for mad. For penge, hedder det. For eksempel, hvis man skal lave det selv. No, thank you. Og กุ้งหาย กุ้งไม่หายไปไหน Chili. Jeg har også et pulver. Vil du have et pulver? Nej, det kan jeg ikke. Ja, han kan godt spise det. Det er selvfølgelig varmen. Altså kold. Ja, jeg synes, det køler det er på gammel. Nu er det vel ikke, hvad der har været. Du er vant til det. Jeg sov uden tøj. Hold da. Ej, det er også koldt i dag. Til hver dag der er det ikke sådan. Jamen, jeg tror også, vi har det varmt ovenpå i hvert fald. Ja. Det er også lidt irriterende. Det er jo sådan, det er varmen fiser op. Ja. Men vi har heller ikke tændt for varmen op ovenpå. Men vi vil lige høre Inge, at hvis hun nu vurderer, at det er meget koldt, så må hun jo lige tænde for varmen op. Men jeg tror ikke, det bliver, fordi jeg synes, at de varmen fiser op, at det er så varmt op. Ja. Det er næsten kun, hvis vi lufter ud op, at den bliver koldt op. กระดูกหมูก็
god med den der. เป็นหวาน ทำนิ่ง พึ่ง เปิดเพลงนะหรือคุยกันแล้ว I morgen så er det bare stille og roligt. Det er godt. Vi skal ikke engang tidligt op eller noget. Bare derovre. Ja, dejligt med i dag, så det ikke kommer op. Hvad? Ja, jeg kan godt mærke, at hun kom sent i seng og tidligt op. Vil I nå det? Du kan lade det. Ja. Jeg er også færdig med at arbejde kl. 12.มันกินอะไรมันทำไมตักไปนิดเดียวเอง Gitterข้าว อ๋อ Surely it rice ลองไปก่อน ลืมผัดกะเพราเมื่อวานนี้ทำไม่หมด เป็ดนะเป็ดแอนนาข้าวหมดฟิสเมีย Jeg tror, hun har til. ไม่กินหลายรอบเนี่ย อืม กินเยอะน้อยกินหลายรอบ ดี แต่ลิคอล ไม่ได้ร้อนเป็นร้อนในท้อง ผัดกะเพราเนี่ย Det ligner chili, det der susede sovs der. Det var helt sjov overraskelse. ไม่ชอบกระดูกหมู Jeg er spændt på, hvor meget Claus han får. Det kommer også an på, hvilket selskab man er i. Ja, det er også det. Hvad er banyakad romantik? Du kan, du banyakad. Men det er godt nok nogle kæmpe vinduer. Copenhagen by night. Altså, hvad fanden kommer det? Kan det sætte til spændt, hvis man åbner? Og man kan hvad? Jamen altså, hvis du åbner det vindue, hvis du sidder i en solskinsmorgen og åbner vinduerne, hvordan holder du dem fast? I en eller anden, så det ikke bliver fra hinanden. Bare åbent. Open, Og det var det, vi godt. Vi gjorde til nytår, vi åbent bare det hele ud. Det var heldigvis ikke så koldt. Det kunne være godt at få det skiftet ud. Forvent an. Danske an. Begin længe i. Nu skal vi have sushi i 30 dage. Men vi skal da lige op og prøve. Så vi skal prøve noget helt andet sushi med anden mulighed, du ved. Balaya. Ikke ballade. Og ikke balaya. Hvad hedder det? Sushi med balami der. Balaya.เขาเรียกอะไรโอนja. Så tror jeg, at Claus han er parat til at prøve nogle af de der... Insekt. det Jeg skal nok gøre dem til det der. Men det der gode på vejen, altså noget, den tror jeg ikke, han har været for... Hvis du spiser det, tror jeg også, han gør. Ja. Hvis det er noget, du kan sige god på, så tror jeg det. Ja. Det er nok lidt mere... Så det er som om du har 2 mænd. Ja. I love you too. 2 mænd og en baby. Ja. Fint. Nu skal du huske at spise jeres kylling. Ja, jeg gør det ikke for jer. Det er ikke kylling. Er det ikke kylling? Nej. Hvad er det så? Hvad sagde du? Bean. กระดูกหมู Ja.บิน A red bean. จิ้มโอ้ยร้อนจังเลยเป่าก่อน Med passion. พี่โอ๊ตทำนะคะ ผัดกะเพรา เย็นเยอะ Vi ikke får det opdraget til at se håndbold eller sådan noget. Hvad? Vi ikke får det opdraget til at se håndbold.
Det skal du. Jo, nogle gange ser jeg håndbold som Anna. Ja. Men jeg er jo ikke sød at se håndbold som jeg nu. Nej. Mm. Ja, det er vi taknemmelige for. Jamen, sådan har